Her Ravn her. Velkommen tilbage til Eurotruck Simulator 2. It's good to be back. Guess who's back? Back again. Mr. Raven's back. Tell a friend. Guess who's back? Guess who's back? Guess who's back? No. Sorry. Kom nu. Ikke fordi vi som sådan har travlt, men jeg vil også gerne videre med min feriefortælling. Ikke fordi der er så meget igen. Jeg kan også godt mærke på hovedet, at jeg tror ikke lige, jeg snakker 43 minutter igen. For det første tror jeg heller ikke, turen er 43 minutter. Men det ser ud som om, at den kørte sådan hen over nogle bjerge nu til Innsbruck i Østerrig. Så det kunne jo være, at den vagte lidt glædesminder for os, der godt kan lide at køre bjergene. Ja. Hvordan kan... Nej. En gravko mere, du? Ja. Så har vi kørt med gravkøer. Hvor fanden blev den af? Og den der. Koncentrerer mig lige, jeg beklager. Med hovedpine og nakkesmerter og noget, så er der ikke lige meget kapacitet til at gøre meget andet end at køre og småsnakke. Ikke storsnakke. Ikke snakke, bare tale. Eller et omvendt. Bare snakke. Så man gør det Vest- og Valby Bakke. Når jeg er færdig her, så skal jeg selvfølgelig have renderet videoerne. Og bagefter så skal jeg have... Eller mens jeg render, tror jeg skal spille lidt Farming Simulator. Nu når jeg har sluttet rattet til alligevel. Jeg er lidt spændt på at se, om hvor godt det fungerer med ret og pedaler i Farming Simulator. Jeg kan faktisk godt forestille mig, at det fungerede ret godt. Ui! Nu er lige lovligt tæt på. Hvad med rotorblink? Nej, det gør jeg ikke, fordi det er, der er ikke rotor på, men jeg kører med blink. Ved. Ind i kabinet. Tak. Okay. Jeg skal lige op på motorvejen, så kan vi begynde at slappe lidt mere af og snakke. Kom så. Jeg accelererer lidt op her. Nej. Jeg har fortalt om vores fantastiske tur til Schweiz. Dyre, men smukke Schweiz. Og vi var lige kørt fra Zürich. Og direkte fra Danmark til Vaduz i Liechtenstein. For Vaduz efter et par dage der til Zürich i Sverige. Nej, i Schweiz. Sverige. No way. Vi skal også til Sverige på et tidspunkt. Men næste sommer måske. Det bliver sådan en hedebølge i syden, så kan man altid vælge Sverige eller Norge og ferie i, så rammer man da ikke 42 plus grader. Nå, anyways. Nej, som sagt, så var det bare helt igennem fantastisk. Og vi kørte til Sassfay fra Zürich, som ligger oppe i bjergene. Faktisk så ligger det omkring 6 km fra den italienske grænse, så det er sådan, altså virkelig i bunden af Schweiz, eller toppen, eller lidt for vej, man ser det fra. Og det kan varmt anbefales at tage til Sassfay.
Men vi var så landet, og vi havde fået at vide af hotelejeren der, at det eneste vi skulle bekymre os om, det var at finde et sted at slappe af. Fordi så ville han komme med en velkomstdrink. Og det gjorde han. Champagne og røget kød og tørret røget kød og det er en af dem, hvor vi bare kan suse igennem. Thank you. Nej, der er bum. Og den er for smal. Ah, seriøst? Så gør de den til bilerne så smalle, så lastbilerne ikke kan køre igennem. Ja, altså, jeg ved ikke lige helt, hvordan du havde forestillet dig, at jeg skulle komme andre steder hen, hvis ikke det var, fordi du flyttede dig. Wow! Så kan du ikke se, at jeg kører her, eller er det bare, fordi du er ret ligeglad? Son of a gun. Nå. Vi var kommet op på vores værelse. Vi pakker ud og ligger os lige og slapper lidt af og sådan noget. Og så er det sådan lidt... Jeg blev enige om den første nat der, fordi vi havde kørt så meget. Så gad vi ikke at gå ned til Sasvay. Der er alligevel små 2 kilometer fra hotellet af og ned til den her sådan feriebilfri by. Så vi spiser på hotellet. Og der er egentlig en menu, hvor du kan... Altså, du kan ikke vælge som sådan. Der er en forret, en hovedret og en efterret. Eller det vil sige, der var en hors d'oeuvre, en forret, en hovedret og en dessert. Jeg vil også lige sige, at kokken havde så lyst til at lege lidt, så han lavede også lige sådan en hors d'oeuvre til hors d'oeuvren. Så der var egentlig 5 retter, vi fik. Og vi fik lidt cocktail til, og lidt vin til hovedretten og til desserten og sådan nogle ting. Og det smagte bare himmelsk, og det var... så lækkert, og kokken kommer ud og hilser på, og jamen, altså alle på det der hotel var bare sådan, altså, tjeneren virker til at være sådan en yngre gut, som tror jeg stadig har været under uddannelse, eller i hvert fald har været ny der. Han fik i hvert fald, jeg kunne se, han fik sådan pointers for bajerne og sådan noget. Men han var meget sød. Vi kom op fra hotellet, op fra hotelværelset af ned og sagde, at vi godt tænker os at spise, og er køkkenet åbent, og sådan noget. Ja, det er det der, og sådan noget. hvad hedder det? Siger de. Fordi da vi kom, der var restauranten tom. Der var ikke nogen andre end os. Det var sådan et, I må selv bestemme, hvor I sidder. Fordi jeg er lidt nysgerrig for, fordi der er et bord. Et bestemt bord her et eller andet sted. Og det er nok 80% af alle gæster, der får lov til at vælge selv, der vælger det bord. Nu vil vi se, om vi vælger det samme. Og vi har været sådan lidt rundt og kigger. Og simpelthen tænker, vi vil godt sidde her. Og så er det sådan lidt, ja, det var det bord. Dammit, siger jeg så. Jeg troede, vi var så specielle. Og så er vi bare en del af normen. Og så grinede folk og sådan noget. De var meget imødekommende alle sammen. Vi får så den der mad, og det er helt fantastisk at få vin og ting. Og vi spiser jo til vi nærmest er ved at revne. Vi roller rygepause undervejs og går ud på terrassen og sådan noget. Og ryger undervejs og sådan nogle ting, fordi... Altså, jeg tror, vi sad og spiste de 3 timer eller sådan noget. Fordi det var sådan stille og roligt, og så nåede man vinen, og sad vi snakkede, og vi snakkede stærkt en del der omkring det her med den der sådan oplevelse af, at jeg havde fået booket det her hotel, uden egentlig at jeg vidste, hvad det var, jeg bookede. Men også, at det sådan, nu når man var her, og så var det egentlig en ret sjov oplevelse, og det var jo relativt lige til, og der var ikke sådan rigtig noget at være bekymret for, når det kom til stykket. Og sådan nogle ting. Og
Jeg tror, vi går op på værelse kl. 10 eller sådan noget om aftenen. Halv 10 måske. Jeg sidder og følger nogle af dem. Vi sidder og så nogle af de der streamere, vi følger. Jeg sad og skrev lidt til dem i chatten, og vi havde lidt øl og lidt vin med selv, og så drak lidt af det, og så gik vi i seng. Kommer vi ned til morgenmaden. Der er man egentlig lidt bestilt på forhånd, hvad man gerne vil have til morgenmad, fordi de vil ikke rigtig køre morgenmadsbuffet for at undgå for meget madspil og sådan noget. Og det var fair nok. Vi får sådan morgenmad og noget, og så siger jeg, så var der en, der ikke, vi ikke havde mødt før. En yngre kvinde, som jeg tror lidt var sådan hoved, altså ejeren, og så i hans højre hånd, kan man sige. Så det vi får vores mad. Hun kommer så og siger, jeg skal lige bruge nogle informationer, fordi som en del af det her hotelophold, så får I også adgang til liftene. Det er alle de der lifte, som normalvis tager skigisterne op til toppen af bjerget, så de kan ski, så på ski ned. De var jo stadig åben til sådan bare turister og folk, der vandrer og sådan nogle ting, så man kunne tage den op og vandre ned, for eksempel. Nu hverken mig eller Cozy er de store wanderers. Så det var vi jo selvfølgelig ikke lige helt frisk på. Prøv at skal give ned. Men, og jeg er højdeskræk, så. Men vi går lidt ned, vi går ned i byen, og vi går lidt rundt, og så er det sådan lidt. Så kommer vi over til en af de der lifter, og så er sådan lidt, så kigger vi lidt på hinanden, og sådan lidt. Skal vi prøve det, og altså. Jeg har aldrig hørt om nogen, der, det var sådan nogle lukkede gondoler, eller hvad man kalder det, som man sætter sig ind i med lukkede døre og sådan nogle ting. Vi tager så ikke den højeste. Vi tager ikke op på det højeste bjerg. Man finder et sådan et mellempunkt, et eller andet sådan 2,8 km op. Vi sætter sig ind i den der vogn der, og jeg sidder og klamrer mig til sædet, mens den kører op, og jeg sidder med ryggen til udsigten. Fordi jeg tænker, hvis jeg nu sidder og kigger på Cozy, og så på, hvad kan man sige, det bjerg, vi er ved at køre op af, så ser jeg kun på bjergsiden. Så klamrer mig til sædet. Hver gang den her vogn krydser en af de der master, og den sådan begynder at gynge lidt frem og tilbage, så gnuer jeg sådan lidt hårdt fast til sædet og sådan nogle ting, og så går der 10 minutter eller sådan, så vi op. Kommer op på den her, kigger ud, og det er jo bare, altså, jamen det kan simpelthen ikke forklares, hvor helt igennem fantastisk den der udsigt er. Vi slutter så for at vandre en lille smule, ikke for meget. Så først har vi ikke vandre gear, og vi er ikke vant til at vandre og sådan nogle ting, så det var bare sådan en halv kilometer-ish, sådan lidt op, og så rundt. Så det som om, den højderyg, vi stod på, sådan planede lidt ud, og så kunne man se om på den anden side af det bjerg, som vi jo nede fra byen, eller nede fra hotellet af, ikke kunne se forbi. Og så da vi kom derop, så var der bare flere bjerg. Og bjerg alle steder. Og det var egentlig ret fantastisk. Fordi det var sådan lidt, det var både sådan omnius, skræmmende er måske et forkert ord, men sådan, altså, hvis det var, jeg farede vildt her i et landskab som det her, så ville jeg dø-agtig. Så det skulle jeg ikke lige, altså, fare vildt. Så ja. Jeg har nogle fantastiske billeder. Jeg ville ønske, jeg havde købt et nyere spejlreflekskamera i stedet for at tage billeder med min telefon, fordi bare når man zoomer ind på nogle af de der billeder, jeg har, så zoomer bare sådan en lille bit smule ind, så begynder det at blive mere gnidret, end hvad godt er. Ja.
Det kunne have været rart. Nå, det må jeg jo gøre til næste gang. vi kommer sådan ned derop fra. Det går lidt bedre, fordi nu er det anden gang, jeg sidder i den, og første gang man gik jo. Så man slapper mere og mere af. Vi ville have prøvet en af de andre lifte lige omkring. Der var sådan for den bygning, hvor vi tog den første lift, og hvis man gik rundt om bygningen og så op, så var der en anden lift, der kørte op på et andet bjerg. Men der virkede det der turpas, ikke? Og jeg kan ikke lige beklæse mig frem til, om det var fordi lige præcis den her tur, vi gerne ville have været på, ikke var dækket af det turpas, eller om det er fordi vores turpas kun dækkede i en tur. Men efter vi sådan lige havde sat os og sundet os lidt, så blev vi også enige om, at det var vel egentlig nok for i dag. Så gik vi lidt mere rundt i byen, fandt et hyggeligt sted at spise noget frokost. Og så var vi begge to sådan lidt trætte. Luften er noget tyndere der, i den højde der. Blev vi enige om, hvad det er for. Og ikke fordi... Det er jo ferie, så man bliver jo ikke træt jo. Eller noget. Så vi gik tilbage til hotellet. Stille og roligt. Gik op på værelset. Først fik vi lidt vand, satte os og slappede lidt af. Kynede udsigten igen. Gik op på værelset. Slappede af. Lånte spagen. Slappede lidt mere af. Og så var det egentlig plan. Vi havde egentlig snakket om at gå ned i byen og spise, så vi ikke spiste på hotellet hver aften. Men det var sådan lidt... Maden dagen før havde egentlig været helt fantastisk, og de kørte sådan en fast menu til hver dag. Så det var et ny menu. Nej, det gør vi sgu. Det gør vi sgu. Så klokken 7 eller sådan noget, der gik vi ned. Det er lidt senere, end hvad vi plejer at spise normalt. Men restauranten var tom, så jeg siger sådan til ejeren der, siger, are we the first again today? Så var han sådan lidt, no. De andre bare nede i vinkælderen. Kokken ville dele lidt ud af sin vin, så man kunne prøve at smage. Det skete også. Og så hiver han sådan næsten fat i min arm og tager fat i Cozy's arm og hiver os med ned i vinkælderen. Og så står der et britisk-østrisk par. Og et... Tror du, et tysk-østrisk par. Og så en amerikan-inder. Og så Cozy Raven her. Og så kokken. Og Cozy havde fået sådan lidt sol af at gå ud. Og fordi man er oppe i bjergene, så meget sætter på solen, så den skolder mere. Eller noget. Og ikke lige fået taget god solcreme på. Så hun er lidt rød i hovedet. Og han siger så... Well... Now we just need the mozzarella. Because the tomatoes here. Og så griner vi lidt. Og så siger han, I en lille smule bagud, men det skal ikke bekymre jer om. Så drikker I bare lidt hurtigere. og det gjorde vi ikke. Men vi smagte nogle fantastiske viner, den der vinkælder der. Den var fra før han blev ansat, og han havde også været der sådan en 12-15 år eller sådan noget. Hvis ikke mere, 20. Men vi smagte vine, der var sådan fra... 2002, tror jeg, den ene var 2004. Så det var sådan noget vin, der havde stået der i helt vildt lang tid, og vi stod sådan og snakkede lidt omkring det her med, hvor gammel kan vin egentlig blive, og det var sådan lidt sjovt, fordi han fik faktisk fat i en, der sådan var begyndt sådan at blive lidt jordslået, og fik vi lov til at smage lidt af den, og sådan, og det kunne man godt smage, at den ikke var helt god, og sådan noget. Og den ene, han var sådan lidt, men du har ikke tænkt dig at smide ud, vel? Nej, jeg bruger det i en sovs, eller sådan en. Og vi snakker om forskellen på de forskellige vine og nogle af de der rigtig søde vine. Riesling for eksempel, der er det jo, man venter til det helt rigtige tidspunkt med at høste bæret, sådan, så bæret er en lille smule dehydreret. Det vil sige, der ikke er så meget saft i, men det sjove er jo, at smag og sukkerindholdet, den forbliver jo den samme. Så man kan ende med, at man får lidt mindre vin per... Jeg kan sige kilo droge, end hvis drogen havde været fyldt hydreret. Men til gengæld får man en mere smagfuld og en mere sød vin. Men også sådan, der er nogle af de her vine, der venter man til, at bæret får, eller drogen får,
en lille smule frost, fordi det også ændrer smagen på druen og sådan nogle ting. Altså, det var vildt fascinerende, og vi stod jo bare der, Cozy Raven og jeg, og sådan lidt, we love wine. This smells good. Tastes good. Og de andre var sådan lidt mere, oh yeah, I can feel the notes of, I think it's just, it's a nutty taste. Yeah. It's a blah, blah, blah. We like wine. Vi kan godt lide vin. Ja, men vi, altså, det kunne være meget sjovt at prøve at tage sådan et vinsmagningskursus. Fordi uden tvivl, så smager vi jo tingene. Men fordi vi ikke har prøvet at relatere smagen til noget, så er det sådan lidt svært at sige, ja, jeg kan godt smage. Jeg kan godt smage blommen i den her vin. Ja. Eller der er en smule kirsebær i den her vin, er der ikke? Altså, fordi det er jo, der er jo alle mulige andre smage i den her vin. Så det der med at skulle filtrere smagen fra kirsebær. Altså, hvis vi fik et rent glas kirsebærsaft, så ville vi jo godt kunne sige, det er kirsebær. Men når det sådan har lidt en undertone af kirsebær, undertone af et eller andet. Vi fik en, hvor det var aprikos, og vi var sådan lidt, jeg kan smage det her, det er en bekendt smag. Jeg kan simpelthen ikke sætte ord på, hvad det er. Og der var vi nødt til at spørge kokken der, sådan lidt, med aprikos. Og en dessertvin, by the way. Ja, det var en helt fantastisk oplevelse at være der i SAS Fag. Og ham ejeren der var også sådan helt, I er nødt til at komme tilbage til vinter, fordi I har så meget, meget smukkere om vinteren, og der er sne over alt og sådan noget. Og jeg tænkte sådan lidt, altså, det vil jeg helt vildt gerne. Men jeg kan stadigvæk huske køreturen herop nu, som jeg synes var udfordrende nok. Det sagde jeg ikke til ham, men det tænkte jeg. Skal man så lige forestille sig at gøre det, når der også er spejlglat? Så erfaren kører jeg sgu alligevel heller ikke. Og det kan godt være, at jeg overtænker. Det kan godt være, at vejen er bedre ryddet, end jeg regner med. Og hvis man kører med snekæder og sådan nogle ting, så vil det nok gå. Men altså, så kan man bare nøjes med, i stedet for at køre 20 km i timen, kan man køre 10. Jo. Altså, det skal da ikke komme an på det der. Da vi så kører fra SAS Fae, der er det den 1. august. Den 1. august er en nationaldag i Schweiz. Vi ville egentlig have kørt til Bern, men der var ingen billige hotelværelser tilbage i Bern. Vi måtte simpelthen tage en by, der lå lidt udenfor, som hed Freisburg, som viste sig så at være den by i Schweiz med den bedst bevarede gamle bydel. Så den stod mest autentisk af alle byer i hele Schweiz. Og det var også virkelig, virkelig smukt. Vi havde 2 overnatninger der. Planen var jo så egentlig, at jeg skulle have været videre til Genève, men vi var simpelthen så mættet af oplevelser. Gode oplevelser, det er ikke det. Så vi besluttede os for at køre videre fra Freisburg. Nu gør jeg det lidt hurtigere, fordi efter vi kørte fra SAS Fae, så var følelsen også lidt af, at nu begyndte bilen sådan at vende, kørte mere og mere nordpå, hvilket vil sige, at vi kom tættere på hjem. Vi ville ikke køre til Genève. Det må vi tage på et andet tidspunkt. Vi kom så til Freisburg, og vi hyggede os til Freisburg, så den smukke by. Vi prøvede at køre med sådan en, der var højdeforskel på noget af byen, og så var der sådan en lille togbane af en eller anden art, hvor der var 2 vogne med kabler, og så et spor med et dobbeltspor i midten, hvor de der 2 vogne kunne krydse hinanden, og så var det sådan lidt, det var egentlig tyngdekraften, der trak vægten, kontravægten af den vogn, der var øverst, den blev fyldt op med noget vand, sådan så den var tungere end den anden vogn, og så trak den, kunne den trække trække vognen op og ned. Ja, den prøvede vi. Den løb så tør for energi, sådan lige 2 meter før vi ramte toppen, hvilket var lidt spaced. Nu kan jeg ikke se, om jeg får grønt lys. Jeg må køre, når ham der kører. Den var der, så det kunne jeg godt se.
Så ja, vi var købt lidt schweizisk chokolade og tog med hjem og noget, og så var det meningen, vi ville køre videre til... fanden var vi blev enige om? Var det Fulda? Jeg tror, det var Fulda. Jeg er sgu ikke helt sikker. Nå. Nej, det var, vi blev enige om bare at tage et eller andet vejsidehotel sådan på vejen tilbage. Sådan cirka midt på. Det var højere op end Fulda. Jeg kan ikke huske det. Fordi vi endte faktisk med at afbestille hotellet, og så bare køre direkte hjem. Så alle 1400 km i en kører. Vi fandt også ud af, at Flækgaard havde åben, døgnåben i den periode der. Så vi endte med at køre i Flækgaard. Vi landte der, jeg tror det var 10 om aftenen. Og vi var kørt afsted ved en 10-tiden. Nitiden. Så vi var lige i Flækgaard. Det var den hurtigste tur i Flækgaard ever. Jeg har aldrig set så få mennesker, fordi klokken var 10. Vi var færdige cirka kl. 11, og så de sidste 2,5 timer hjem, og så var vi hjemme klokken 12:30 om natten. Og hele vejen hjem, der sad vi bare på Discord med folk, vi kender, og hyggesnakkede med dem. De holdt os sådan lidt vågen, så vi kunne køre. Det var noget nemmere at køre 1400 km, når man starter tidligt om morgenen, og landte sådan sidst på natten. I stedet for at klokken 3 om natten, så var man nødt til at tage en lur, fordi man tog afsted klokken 15. Jeg tror også, vi er kommet frem til, at det så bliver sådan en blanding næste gang, vi skal afsted. Ikke at tage 3 overnatninger på vejen ned, men måske kun tage 1 overnatning, og så måske tage de 700 eller 800 km første dag, og så tage en overnatning. Og så tage det sidste dagen efter, så det bliver sådan en blanding af det, vi gjorde sidste år, og det, vi gjorde i år. Det tror jeg sådan bliver lidt... Vi sad også en aften og kiggede lidt på, fordi vi har snakket om at køre til Porto, og så køre Portugal. Så fandt vi ud af, at hjemme fra USA, og så til Porto. Og der er cirka 3.000 km, og bare sådan lidt... Altså, skal vi køre 1.500 km, tage en overnatning, og så tage 1.500 km mere? Not gonna happen. Nå, folkens. Jeg tror mere eller mindre, det var hele min fortælling omkring vores ferieoplevelser. Der er masser af andre ting, som stadigvæk ligger som indtryk, og som er der i hukommelsen, men som lige skal triggers et eller andet. Vi havde en virkelig, virkelig god tur, og jeg er så glad for, at det gik godt. Fordi der er mange ting, jeg kom til at tænke på, som jeg måske ikke havde tænkt på, inden vi tog på ferie. For eksempel, at vores rejseforsikring gælder EU-lande. Schweiz er ikke et EU-land. Så havde vi punkteret eller noget andet, skulle have vejhjælp, så var forsikringen nok pænt ligeglad med os. Også hvis man var kommet til skade, så dækker det blå sygesikringsbevis jo ikke i Schweiz. Og det er heller ikke sikkert, at rejseforsikringen vil dække sygehuset opholdet på i Schweiz. Så det er måske også lige nogle ting, man skal huske. Og så er det virkelig, virkelig dyrt. Jeg tror, jeg joker lidt med, at jeg ikke vil fortælle, at vi havde brugt 40.000 kroner. Jeg tror ikke, vi ramte 40.000 kroner, men det har nok været sådan noget 28-30.000 to mennesker. 12-dages ferie. Fordi vi kunne ikke sætte os ind på en café og drikke en cocktail eller to og spise noget mad for under 1.000 kroner. Det to mennesker, det kunne vi ikke. Det ved jeg sgu heller ikke rigtigt. Jo, det kan man godt i Danmark, så rammer man nok nærmere 800 eller 700, ikke? Men, nå. Anyways, jeg håber, at I nød fortællingen og I nød video. Og hvis I gjorde, så hvis I support med en tommelfinger opad. Hvis I har spørgsmål, emner, eller kender en fed af de der er meget jasår, så smid endelig et link eller en beskrivelse af historien, så kan vi snakke om det. Hvis I er nye her, så overvej at abonnere, og det sidste jeg bare vil, det er at ønske jer alle sammen en rigtig god dag. Have fun gaming.